Når du skal nippe jordbær, så betyder det faktisk bare at fjerne den her stilk, som mange ikke gider at spise. Og det kan du egentlig gøre ved at tage en urtekniv, og så lige forsigtigt skære af her. Sådan. Ulempen ved den her metode, det er, at der går rigtig meget jordbær til spilde. Så i stedet for at tage en kniv, så kan du bruge sådan en kartoffelskræller, og den tror jeg nok, du har liggende hjemme i skuffen. Så tager bare de jordbær, lige finder stilken, og så lige få spidsen ind, whoop, lige dreje rundt, tada, og så er den rigtig flot nippet. Så det gør vi lige. Sådan der nipper du jordbær, så skal de bare skylles, og så er de klar til brug. Hvis du hverken har kartoffelskræller eller kniv, så kan du bare tage de jordbær, og så spise den.